Sidste weekend. Så. Men jeg cykler ikke på morgenskærtet overhovedet. Den er rock solid. Rock solid. Ja, nogle gange så ville jeg ønske, at der var et ord, der kunne beskrive det bedre end elsker, men det er der ikke. Fordi jeg elsker dig mere end ordet elsker, kan beskrive det. Jeg troede ikke, det fandt en sekvens, der passede til mig. Fordi jeg var så skør og underlig. Åh, jeg dig. Nu skal I se en transformation fra det her. Og lige om det kommer sexy mouse ind i billedet. Nu skal ballademageren i byen igen, jo. Så, jeg har ikke været i byen i København nærmest nogensinde. Og det skal vi nu. Men i aften, så går vi ud, og så flækker vi klubmiljøet med kærlighed. Så musen er ved at blive syg. Så Lasse har smittet mig. Det her det er sidste aften, inden at min sygdom helt sikkert hjem. Og så skal you passe på mig. Nu arbejder det at have ordene, når jeg kan stå og snave med min kæreste dansker nu. Whenever I'm alone and broken, you make me feel whole whenever I'm broken. Det er verdens bedste DJ. Vi har... Nu er vi på klub. Jeg laver en fest, så lad du også have fået det, og skal. Jeg vil gerne have det helt store morgenbord. Sæt du bare ned. Du må godt ønske, men jeg vil gerne have granola og græsk yoghurt og genbagte boller. Jeg er rask! Nej, jeg er stadig lidt syg! Emma har smidt min egen Ray-Ban-solvand. Nu får han dem her af mig. Med en styrke i. Jeg kan ikke se noget! Sådan der. Det er dig. Skal jeg tage dem igen? Nej, I'm the cooking sunglass man. Du tam tam. Kan du sige en lyd mere? Nej. Jeg kan få mig ked af det. Hvad tænker du? Jeg tænker bare, at jeg trækker mig. Og så må de komme, hvis de har lyst. Skulle du godt have brug for at snakke med nogen? Ja, det er jo altid rart at spare med andre. Det er jo den dobbelte viden. Så 2 gange minus på familiefronten på 5 minutter. Ja. Det kunne jeg godt mærke, det var lige lidt mundfuld. Ja. I hvilken verden har vi ikke tid til at se hinanden? Snebold. Og jeg vil rigtig gerne bruge den på noget godt. Har du nogen idé, Mus? Jeg har ingen idé lige nu. Jeg kan bruge den på dig. Min hjerne, det der er simpelthen så slukket lige nu. Ja, musen er blevet syg. Jeg vil så skyld af det. Det er min skyld. Men du er smuk, når du er syg. Tak, mus. Åh, der er sol. Hvor er det lækkert. Jeg elsker det. Jeg elsker dig.
Jeg elsker det bare så meget. Jeg elsker bare dig så meget. Ej, altså det er helt vildt, hvor dejlig solen er. Jeg gad vildt godt spise en fastelavnsbolle fra Hartberg lige her lige nu. Se de her kedelige ting, vi skal have. Det er sådan lidt uinteressant udgiftslister, synes jeg. Det vil bare gerne. Det er kedeligt. Det er fucking kedeligt. Men Ej, det er sådan... Ej, hvor er det der en voksen... Okay. Til info. En voksen indkøbsliste hedder peanut butter, toiletpapir, salt til opvaskemaskine, vaskemiddel, rugbrød og banan. Jamen, det er de ting, vi aldrig gider at købe, så det har hobet sig op lige pludselig. Jeg kan bedst lige bare købe sodavand. Jeg ser sådan helt slatten ud det nu. Alle mine lemmer, de bare... Hvis det bare var sådan her i Danmark om vinteren. Hver dag. Hver dag. Ja. Helt sikkert, det havde været en dejlig vinter. Hvad vil du? Ud af byturen i går? Jeg ved det ikke. Det var fint, men jeg har ikke lyst til at gøre det igen. Jeg er glad for, at vi gjorde det. Jeg er også glad for, at vi gjorde det. Jeg kan ikke så gøre det igen. Men du ved, det var sådan en bekræftelse på, at nu er vi lige et andet sted, hvor man Det føles faktisk som, at man forcerede noget, der ikke skulle forceres. Præcis. Starter jeg på min bachelor i dag. Og jeg har lige taget medicin for anden gang, siden jeg kom hjem. Har du taget mine tøjer på? Jeg har på i går. Det har jeg. Jeg vidste det. Jeg tror, synes, dit tøj, der ligger overalt, det bliver min død. Det er vildt nok. Jeg havde sådan en... Jeg var hjerteløber, ikke? Og i starten, der tror jeg, jeg blev tilkaldt 3 gange eller sådan noget inden for et halvt år, og jeg blev tilkaldt i 2 år. Skal vi se det, når jeg lægger den op? Ja, det er en god idé. Jeg skal bare lave bukser på. Du er klar, så er jeg klar. Ja. Skal vi finde videoen igen? Der. Okay. Nå, jeg tror lige hurtigt, jeg har gået normalt. Okay. Jeg kan mærke medicinen super meget. Men igen, så ligger den på sådan en underliggende måde, så hvis jeg ikke havde vidst, at jeg havde taget medicin, så havde jeg nok ikke kunne mærke det. Men hvis jeg igen kigger på mig selv bagefter, så har jeg helt klart haft det skift, og det er virkelig, virkelig en spøjs størrelse, for det føles lidt som at være 2 personer. Ej, det er så behageligt. Men du er samme person, men det er ligesom, der er en anden person, der tager lidt over dig, når du tager en medicin. Og det virker sindssygt unaturligt. Så det er fucking nøjeren. Mediciner, specielt Elvance, er et røvnøjeren stof. Jeg skulle lige sige, det afhænger også meget af, hvilken type medicin du tager. Hvad du tager? Du tager det der... Fordi jeg tager nemlig en anden slags. Nå, som I kan høre, så er jeg blevet en smule syg. Jeg tager medicin, og jeg har valgt at tage medicin hver dag. Og det har jeg valgt, fordi at jeg er på en type medicin, som er helt anderledes end Elvance. Elvance har jeg været på, da jeg var yngre. Og Elvance er, som Lasse også fortæller, er et enormt vildt stof at indtage hver dag. Det har nemlig en tendens til, synes jeg, at gå ind og ændre på ens personlighed så meget, så ens omverden også kan mærke det. Det brød jeg mig virkelig ikke om, så det var derfor, jeg stoppede på det. Og jeg tog også Elvance 70 mg, så det er altså en ekstrem høj dosis. Aldrig anbefale nogen at tage så høj en dosis Elvance. Men ja, så jeg har valgt at stoppe på Elvance, så nu er jeg startet på noget, der hedder, det er enormt svært at sige, atomoxytocin. Ja,
det er et stof, som hjælper mig enormt meget med at koncentrere mig og holde fokus. Samtidig med, at det også ligger en my dæmper på sådan mine humørsvingninger. Jeg kan mærke, at det sådan tager lidt toppen af sådan de der meget tunge tanker, myldertanker, man kan have. Hvilket har givet mig enormt meget overskud til sådan at kunne rumme det, der er vigtigt for mig at rumme. Samtidig med, at den her medicintype tillader, at jeg mærker mig selv, og hvem jeg er, og jeg mister ikke mine gode egenskaber, altså min personlighed ændrer sig ikke.